Ja, så er vi at sgu igen. Weekenddagbog, dag 2. Søndag morgen. Hvad siger du, Daniel? Ja, satan, mand. For helvede, hvor dårligt, mand. Hvordan står det? Lortefest, mand. Hold kæft, hvor brænder. Det var sgu ikke sjovt, eller hvad? Ja, sådan skide sjovt. Og hvad helvede er det der? Satan! Hvad er det, mand? Det er bare løgn. Og det hedder med løgn, mand. Hvad er det, der sker, mand? Nej. Nej, mand. Nej. Det er så hårdt, mand. Ej, det er fandme... Hvor fuck, mand. Hvad helvede, det er for et pis. Så jeg står som en hænderlort, mand. Nej, det er det fandme ikke, mand. Ej, hvad? Det er også, mand. Det var... Ej, fuck for helvede, mand. Fed aften, mand. Hvordan står det til på vennefronten? Jeg er skide godt. Der har ikke været nogen sms'er i dag, der handlede om at undskylde. Ja, det skal jeg aldrig. Jamen for helvede. Nej, det kan da ikke komme over den der tatovering der. Hvad fanden? Nej, seriøst, mand. Fuck. Ja, skal vi ikke bare sige, det var det for det, altså? Det tror jeg nok, mand. Vi ses igen i morgen. Vi skal til noget, hvad det skal i aften. Ja, det skal til noget, det hedder. Nu var det noget land med noget russisk ludfest. Noget russiske parties. Russiske damer. Ja, noget russisk parties. Og var det ude hvor var det henne? Ude på Egholm. Ude i Egholm skov.